Olsenbandens første kup, det var jo TV2 julekalenderen i 1999, så den er faktisk ved at være 20 år gammel. Lige det, vi kigger på her, det er ikke selve julekalenderen, men det er PC-spillet af samme navn. Det kom sammen med Ude i hjemmebladene, og det er også fra 1999. Selve PC-spillet her, det udviklede sig i Windows 95 og 98. Jeg kørte det selv i Windows XP, og det kørte det ganske fint uden problemer. Spillet her, det er rigtig sådan et hyggeligt familiespil, som var så populært i 90'erne. Der kom rigtig mange af de her julekalenderspil. Selve spillet går i al sin enkelhed ud på, at Egon, Benny og Kjell skal have fat i Hallandsens pengeskab. Før de kan gøre det, så er der 11 små opgaver, de skal løse på deres vej. Inde i selve folderen er der sådan en lille guide, der lige viser, hvordan man starter spillet op, hvis man skulle være i tvivl. Men jeg tænker, lad os prøve at få gang i spillet. Der er sikkert rigtig mange af jer, der godt kan huske det fra 1999. Hej, hvad hedder du? Skriv dit navn, hvis det ikke er på listen i forvejen. Nu skal du vælge, om du vil spille huskespil, om du vil ind og male i malebogen, eller om du vil hjælpe Olsenbanden med at åbne Hallandsens pengeskab. Du skal finde de billeder, som passer sammen. Klik på to af billederne og se, om de er ens. Huskespillet her, det er et ganske almindeligt huskespil, som det findes i så mange andre spil. Ja, det gælder egentlig bare om at finde to ens, og der er rigtig mange brikker, så det tager lidt tid at komme igennem banen, men sådan det. Og som I kan se her, sådan 677 forsøg senere, så lykkes det endelig at komme igennem huskespillet. Der er også en lille malerbog på sit rum her. Der er 24 låger, og bag de låger, der er der et nyt billede hver dag, man kan farvelægge. Tryk på dagens kalenderlov og få en tegning, du kan farvelægge. Og bag den 24. december gemmer der sig et lille portræt af den lille havfru. Men til det lidt sjovere, selve spillet, som foregår ude i byen. På loftet af Hallandsens villa står der et pengeskab. Det skal vi have fingrene i, men det bliver ikke helt let. Her ser du hele byen. Når du kører musen hen over en af bygningerne, fortæller jeg dig, hvad det er. På din færden rundt i byen kommer du til at samle forskellige ting, som kan hjælpe dig, når du støder på en forhindring. Alle tingene ligger i Kjelds taske, som du kan se nederst til venstre. Vil du skifte mellem de ting, du har samlet, klikker du på tasken. Vil du forsøge at bruge en ting på en forhindring, klikker du på tingen. Lad os nu begynde med at gå hen til Hallandsens villa. Au, den var værre. Hvordan kommer vi forbi? Ah, måske er den sulten. Og her på kortet, der kan I se de forskellige steder, man kan tage hen i byen. Vi starter ved elværket, hvor man skal finde ud af, hvilke pærer, der skal kobles til. Klik på de pærer, du tror, der kommer til at lyse. Jubi! Politistation. Nu skal vi se, hvor god du er til at genkende personer. Til venstre ser du først en påklædt person. Det er nu din opgave at få personen til at ligne igen. Når du tror, han er rigtig, trykker du på den tomme side i bogen. Hurra! Pakhus. Her gælder det om at skyde med tomater. Når du ser en låge åbne sig, skal du skynde dig at kaste en tomat efter vinduet. Og du skal ramme alle vinduerne, så det er om at være god til at sigte. Lærer Andersen! Jubi! Lærer Madsen! Hurra! Frøken Clausen! Jubi! Skole. På tavlen er der tegnet nogle forskellige dyr, hvor de bor og hvad de spiser. Det er din opgave at sætte de forskellige ting i en rigtig rækkefølge, så alle tre tegninger passer til hinanden. For vildt! For vildt! Jubi! Havn,
Kan du se de kufferne dernede? De er fulde af penge. Ikke så mange som pengeskabet. Men vi snupper dem alligevel. Brug kranen til at samle en kuffert op, og slip den så igen, så den rammer en anden kuffert. Jubi! Hurra! Blomsterbutik. Edderkopperne er sultne og vil gerne ned og have fat i blomsterne. Men hov, så visner blomsterne jo. Med venstre og højre museknap kan du flytte blomsterne fra side til side, så du undgår, at de bliver angrebet af edderkopperne. Jubi! Kjelds køkken. I altså. Billedet her ser forkert ud. Du er nødt til at bytte om på brikkerne, så man kan se, hvad det forestiller. Jubi! Hallandsens kælder. Hej! Nu skal du se film! Jeg viser dig en filmstump, og den skal du også holde godt øje med. For bagefter stiller du nogle spørgsmål, og dem skal du svare rigtigt på. Er du klar? Nå, hvad? Okay, så kører vi. Der er ikke noget at gøre. Vi er nødt til at aflevere kufferten tilbage til Hallandsen. Nej. Selv godmorgen. Jeg har tænkt over det hele natten, og det er den eneste måde, vi kan få børgefar tilbage på. Nej. Jamen, nej. Nu har vi endelig den kuffert. Så skal vi også gå ned til politiet og aflevere den. Det må jeg altså give Egon ret i. Ellers vil det hele jo også være spild. Hvad så med børgefar? Hvad med ham, var Egon? Ja, altså han... Ja, han kan bare sejle sin egen sø, ikke? Men det kan jeg godt fortælle dig, Egon. Sådan behandler man ikke en far. Det kan godt være, at du ikke kan forstå det, fordi du ikke selv har en. Men en god far hænger altså ikke bare på træerne. Og børgefar er meget bedre end sådan en dum kuffert. For vildt! Jubi! Hallandsens villa. Au, den var værre. Hvordan kommer vi forbi? Ah, måske er den sulten. Sådan, cool. Væk var vorsen, og vi kan komme videre. Der sidder frøken Clausen. Hende kommer vi aldrig forbi. Hun er sikkert møgsur. Vi må nok hellere finde en gave til hende. Åh, jeg vidste. Hun blev ellevild. Afsted, op ad trappen. Ej, der står bøffen. Han vil sikkert også have fat i pengene i pengeskabet. Kan vi ikke give ham noget, så han glemmer, hvad det var, han skulle? Tch, han er da ikke for kvik, ham bøffen. Den lås er sørme højt oppe. Hvis bare vi havde noget at stå på. Fremragende, flot, godt gået, hurra! Nøj, der er det. Kan du løfte? Ah, vel. Vi må hellere få det åbnet. Ikke helt rigtigt. Hurra! Skik det godt, ikke? Så var der et lille lækker diplom her, og et lille bevis på, at vi har gennemført Olsenbandens første kup. Tusind tak, fordi I så med på den lille video, og hvis I synes om at se sådan noget retrospil som det her, så husk endelig at give videoen et like og overvej at abonnere på kanalen her.